Kære jer alle sammen, der indleverer fine ting til Denker Relove. Vi har et lille opråb til jer, i hvert fald en lille bøn. Husk, når I sender sko eller afleverer fodtøj til os, så tager vi ikke imod noget, der er snavset. Vi har et eksempel her på støvler og en sko, som simpelthen er for snavset eller for slidt til at komme i butikken. Eller hvis du har en ting, som har synlige fnuller. Her har vi en lækker strik, men den har synligt fnuller, så den vil vi heller ikke godtage. Og vær kritisk. Vær kritisk, når du pakker til os. Kan du se synlige pletter, slid eller huller, så sorter det fra. Vi har også et eksempel her, hvor man kan se, at her er synlige pletter på de her ellers så fine bukser. Det kan vi heller ikke godtage. Eller hvis du kommer om ved noget, igen er der plet her, eller nogle synlige udtræk på en vare, så godtager vi det ikke. Det er et lille opråb, og det er selvfølgelig fordi, at vi gerne vil have, at der kun er de fineste varer til dig her i Denker Relove.